Hvad er god kunst? Kunst, der kan mærkes. Og hvordan kan man mærke kunst, og hvad kan man bruge den til? I dag taler jeg med Signe om kunst, betydninger, om tid, om liv, om relevans, om her og nu, og hvordan hun er mærket af kunsten. God kunst kan være både underholdende, forførende eller afskyvækkende. Men hvis jeg skal prøve at komme med en definition, så må det være noget, man bliver ved med at kunne komme tilbage til. Og noget, man bliver ved med at kunne stille spørgsmål til. Og også noget, som ikke kan oversættes en til en til et entydigt svar. Kan du huske første gang, du ligesom kunne mærke, at kunsten kunne noget særligt for dig? Det var nok sådan i årene efter gymnasiet. Hvis jeg skal sådan prøve at komme med et bud, må det nok være en sommer, jeg tilbragte i Paris, hvor jeg gennemtravlede byen for museer. Eller der åbnede sig en verden af noget, jeg synes var spændende, og som jeg kunne mærke var svært at forstå, men som jeg gerne ville prøve at forstå. Og forstå, det vil vi jo gerne. Signe har udvalgt et maleri, der i den grad bærer på en barsk historie, som kan kræve lidt forklaring for at forstå fuldt ud. Hvad er det særligt for dig i det værk, du har peget på? Det er der mange ting, der er. Det er jo et voldsomt værk. Det, vi er vidne til, er jo i virkeligheden sådan en slags krimireportage. Der sker en masse ting i billedet her. Vi har to mænd, der sidder herovre og graver efter noget. Og så står der i den ene side af billedet her to politibetjente og tager noter og overværer, hvad der foregår. Og så har vi her en anden gruppe i højre side af billedet, hvor der også står en politibetjent og holder fat i armen på en kvinde eller ung pige, som ser noget påvirket ud af situationen. Og så har vi også en lille hund, der står og kigger op på pigen her. Men hvad er det for en fortælling, der ligger bag? Der skal vi jo ned og se på skiltet nedunder billedet, hvor vi kan se, det hedder barnemordet. Og der kan man sige, der går det jo op for os i al sin gru, hvad det er for en tragedie, vi er vidne til. Nemlig, at mændene herovre, de nok graver efter et barnelig. Og det er sandsynligvis pigen herovre, som har været nødsaget til at slå sit barn ihjel. Og kan man sige, det som billedet her handler om, er jo det, at det for kvinder var en forfærdelig ulykkelig situation, hvis de var så uheldige at blive gravide uden for ægteskab. Hvis det skete for en ung kvinde, at hun blev gravid og ikke var gift, så var de sociale og økonomiske konsekvenser, det ville have for hende, så store, at hun hellere ville udsætte sig selv og sit barn for at slå det ihjel. Så man kan sige, det er en meget alvorlig og tung problemstilling. Hvem er maleren bag? Det er Erik Henningsen, som var en dansk maler. Han blev uddannet på Akademiet i København i 70'erne og tilhører den strømning, vi kalder realismen. Så han har interesseret sig for sociale problemstillinger, og det billedet her er jo også et eksempel på. Har du en yndlingsdetalje i det her værk? Ja, altså jeg synes hunden er en vigtig ting at fremhæve. Et godt eksempel på, hvordan han også ligesom får etableret en eller anden form for medlidenhed eller forståelse fra beskueren. Og det kan man sige, der spiller hunden en ret vigtig rolle i billedet her. Og på den måde er det ikke bare en objektiv fremstilling af virkeligheden, vi står overfor. Hvad kan vi bruge sådan en maleri til i dag? Vi er selvfølgelig nået længere, kan man sige, i dag i forhold til ligestilling og så videre, men det kan måske minde os om, at det ikke er noget, vi skal tage for givet, eller at det ikke altid har været sådan, og at det er noget, man skal, kan man sige, man skal værne om. I sådan et bredere perspektiv, så minder Erik Henningsen vel også om, at vi skal interessere os for samfundets udsatte. Så det var bare et værk, men med mange fortællinger, så mange tråde, der fører fra den gang frem til her nu. Men det var bare et værk. Jeg tænker, jeg kommer tilbage.